Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi kigge på den her Acara FP2, som er en presence sensor. Og til forskel fra en bevægelsessensor, så kan sådan en her også registrere, hvis du sidder helt stille igennem længere tid. Så den kan simpelthen se din vejrtrækning. Og det gør den ved hjælp af noget radar, så derfor er det en ret interessant opgradering, hvis man har nogle steder, hvor man er til kommer til at sidde lidt for stille. For eksempel, jeg har det her kontor her, og så er der også sådan noget som badeværelset. Nogle kunne måske finde på at sidde længere tid gangen ude på tønden, så i det store hele, så nogle steder, hvor en normal bevægelsessensor bare ikke er godt nok. Og jeg kommer nok til at lave nogle kapitler hernede, så I kan skippe rundt, som I har lyst til, så lad os bare sige at komme i gang. Og jeg kan jo lige starte med at sige, at jeg har fået den her forærende fra Peter fra Bigger Things, så mange tak for den, Peter. Og hvis vi lige tager et hurtigt kig på selve enheden, så kan vi se her en lille fix rundt en med en base på, der kan klappes ud, så man ligesom kan sætte den på væggen og vinkle den, hvis det er det, man har lyst til. Så bruger den USB-C, så jeg skal lige have fundet et USB-C-kabel. Der har jeg heldigvis et liggende her. Okay, den første ting, man lige skal tænke på, det er, at man skal have et netværk, der kan køre 2,4 GHz, fordi den kører kun 2,4 GHz og ikke 5 GHz. Og en ting, jeg har lagt mærke til, der er lidt spøjst, det er, at hvis jeg tilføjer den direkte til Apple HomeKit med den kode, der står her bagpå, så kan den sagtens koble på mit normale net, som er et kombineret 2,4 og 5 GHz netværk. Men hvis jeg gerne vil gøre det igennem Acara's app, så siger den, at den skal være koblet til et direkte 2,4 GHz, og der ikke må være nogen speciel karakter i passwordet, hvilket ikke rigtig er rigtigt, fordi at, som sagt, jeg kan sagtens koble den på mit normale netværk, hvis jeg gør det direkte med Apples HomeKit. Men hvis jeg skal bruge deres app, så skal jeg koble på et AP, som kun kører 2,4 GHz, for ellers kan jeg ikke få det til at virke. Så gider den ikke at synkronisere de to apps. Så det synes jeg faktisk er en lille brist her til at starte med. Men heldigvis så har jeg jo både noget netværk, jeg bruger til IoT-devices, og jeg har noget, jeg bruger til mine normale devices, så det er ikke det store problem for mig. Nå, hvis vi tager et kig her i Acara's app, som jeg bare selvfølgelig bare en sted fra App Store oprettede mig en konto, så hvis jeg går op på plusset heroppe i hjørnet og Add Accessory, så kan jeg lige starte med at nulstille den her over, for jeg har jo haft brugt den før, så jeg skal lige trykke her på knappen, indtil den begynder at blinke orangeet. Og jeg mener, det er sådan en 10-15 sekunder. Det var der. Så blinker vi sådan gul-orange. Og inde i appen her, der kan vi jo så lige scrolle ned. Jeg kan også bare trykke på sensor selvfølgelig. Og der, presence sensor, FP2. Vent til den blinker gult. Det gør den. Confirm. Next. Og jeg kan tilføje den til mit hjem. Og så skal vi have scannet selve den der kode bagpå. Sådan der. Og får jeg til hjem. Sådan der. Og så siger vi lige, at den bliver brugt på kontoret. Fortsæt. Og ja, lad os bare kalde den det der. Lyssensor og en presence sensor. Fortsæt. OK. Og så er det den her binding, som jeg ikke kan få til at virke, hvis jeg rent faktisk bruger mit normale, både kombineret 2,4 og 5 GHz Wi-Fi. Lad os se, default room, ja ja, det er lige meget, sådan der. Nu hvis jeg går under accessories, så har jeg min sensor her. Og så burde, alt efter når jeg bevæger mig, så kan vi se, at selve det lille ikon med mennesket også bevæger sig inde på skærmen her. Og alt, hvad der hedder administration af selve enheden her, altså hvordan man vil oprette sine zoner, om man vil have flere zoner, om man kun vil reagere på et lille stykke af alt det, den kan se osv., det har man herinde i Acara's egen app og ind under Zone Management. Og så kan vi se herinde, der kan vi trykke på New Zone, og så kan vi begynde at tegne zonerne ind. Lige nu der fortæller den mig en hel masse om, at den ikke er sat korrekt op osv.
Og det er sådan set ikke så vigtigt her for eksemplet, og for at vi ligesom lige kan lege lidt med den. Men det skal jeg have gjort, når først at den sidder der, hvor den rent faktisk skal sidde. Så det næste, vi lige kan se på, Apples Home App her. Og der var noget med, at jeg valgte, at det var kontoret. Så heroppe i toppen, der har vi tilstedeværelse og lys, som gerne skulle være den her over. Så vi ser, hvis jeg holder på den, om luxværdien den ændrer sig. Det gjorde den. Men inde i selve Apple HomeKit her, altså der har vi kan selvfølgelig lave nogle automatiseringer osv., ligesom man altid kan, men der er ikke rigtig nogen indstillinger for selve den her. Så selv hvis jeg går ind under den her, så er der ikke rigtig, noget at gøre. Eller den anden del. Så som sagt, der skal man over i Acaras egen app. Og for at vi nu kan tilføje den her enhed til enten Home Assistant eller Homey for eksempel, så bliver vi nødt til at slette den her inden fra selve Apples HomeKit. Og det er fordi, der kun kan være en hop, der ligesom styrer den ad gangen. Så det jeg gør herinde, det er, at jeg klikker på den der og går ned i bunden og siger fjern tilbehør. Og fjern. Sådan der. Så er den væk herfra. Og så kan vi tilføje den enten Home Assistant eller Homey. Og eftersom at jeg også skal bruge den i Homey, så tænker jeg, at vi lige kigger på Home Assistant først. Og vi går lige ned og kigger efter, om der er fundet nyt, nye dimser. Og i og med, at jeg har fjernet den over fra selve HomeKit af, så er den blevet detekteret her som HomeKit-tilbehør. Så vi trykker konfigurere. Og så skal vi have indtastet den kode, der står bag på den der lille label bag på selve enheden. Sådan der. Og jeg trykker send. Og vælger kontor. Og så har vi den enhed, hvor vi har lige præcis de samme to sensorer. Så det må man jo sige var meget smertefrit og faktisk ret livet af landvejen. Men vi er tilbage til det her med, at hvis man gerne vil kunne lave ændringer til selve, hvordan at de her zoner de skal virke og alt det her, så skal man lige have lavet det her link med selve Acara-appen først. Nå, så lad mig se, om jeg kan slette den herfra igen, og så skal vi lige over i Homey og se, om vi også kan tilføje den der. Jeg fik slettet den, og så gør vi det samme herover i Homey. Vi tager en ny enhed, og vi tager HomeKit. Controller. Og forbind. Og vælger Presence Sensoren. Og det er ret synligt, hvis den her enhed den ikke er blevet fjernet fra for eksempel Apple HomeKit, eller fra i det her tilfælde Home Assistant, for så vil den slet ikke dukke op herinde under nye enheder. Det samme sker jo også over i HA, hvis man forsøger på at tilføje det her HomeKit-tilbehør, uden at man har fjernet den først, så dukker den bare heller ikke op. Så det er ret synligt. Men vi trykker fortsæt. Og så er vi tilbage til den kode der står bag på enheden. Og her må man kun trykke én gang. Ikke mere end én gang, selvom det ser ud som den hænger. Kun én gang. Fordi hvis man trykker mere end én gang, så kommer der en fejl. Og så er det ikke sikkert, at enheden virker korrekt. Og lad os se. Så har vi enheden her. Og igen, vi har bevægelsesalarm for zonen, og så har vi luxmålingen. Og så kan jeg jo lige tilføje, at hvis man tilføjer flere zoner, ligesom vi kan se her i Acara-appen, så dukker der automatisk også flere zoner frem over i selve for eksempel Homey her. Og vi kan faktisk se, at de her tre zoner, som jeg har her, de ligger hernede, hvor der står zone 1 over den der, zone 2 hen over den der, og zone 3 hen over den der. Og hvis jeg så lige fører hånden her over af, så kan vi se, så bliver der registreret bevægelse, kun i den ene zone, og hvis ikke jeg husker meget galt, så mener jeg, at det er omkring 32 zoner, eller sådan, man kan dele hele den her i. Så det tænker jeg ikke, at de fleste de får brug for til noget som helst. Nå, skal vi lige få den kedelige del af det her setup ud af verden, og det er, når vi kigger på prisen. Fordi prisen på sådan en her, den, som vi kan se her hos ProShop, så er den på 594 kroner, hvilket jo selvfølgelig er en god chat, hvis man bare skal bruge en bevægelsessensor. Så derfor er vi tilbage til det, jeg nævnte i starten, med at den her den er god til de steder, hvor en normal bevægelsessensor ikke kan løse problemet. Og så er der vist ikke andet at sige end tak til de her skønne mennesker, som abonnerer på kanalen, til alle jer, som subscriber på kanalen, og ud over det, så ses vi bare en anden gang. Hej hej!